Så skete det også for min Garmin. Jeg var ude at køre med min bror i går, og lige pludselig så kunne min cykelcomputer her, den kunne kun holde sig i gang i 5-10 minutter, selvom jeg vidste, at den havde været ladet op natten over. Så jeg har besluttet mig at skifte batteri. Så jeg har været for et stykke tid siden faktisk været på batteribyen.dk og købt mig et batteri til 160 kroner. Jeg søgte bare på Garmin Edge 705, og så fandt jeg batteriet. Du har brug for en skruetrækker, sådan en teknikskruetrækker. Den kan man købe i sådan et billigt sæt fra Harald Nyborg til 100 kroner, så får man 10-20 forskellige skruetrækkere, som man kan bruge til alt sådan noget her. Og jeg har brug for en lille lirkestang her, så jeg har fundet sådan en plastikpincet her i min værktøjskasse. Du begynder med de 6 skruer og løsner. Herinde skal du løfte den her lille connector fra. Og hernede har vi sådan en lille her har vi batteriet, som sidder med sådan en lille klisterfætter, og den skal vi have af, og den skal vi bruge igen. Og der er ikke så meget andet at gøre, der bare trække til. Samme type. Tjekker lige forbindelsen. Det ser rigtigt ud. Så den skal sidde på den her måde. En lang skrue først. Den midterste skrue er kort, og den hjørneskruen er lang. Når man skruer en metalskrue i sådan et plastikkabinet som det her, så kan man godt lige skrue en lille smule baglæns. Og når man så lige hører et klik, så ved man, at den er gået i det smule gevind, der er drejet i plastikken. Lille smule baglæns. Så sagde det lige klik, så ved jeg, så har jeg ramt brillen. Og så kan jeg stramme. Så er det bare at fyre op på den.